Emil Husser du PhD ekstern lektor på CBS og har faktisk set nærmere på det her fænomen, vi hvis godt kan kalde alternativet som Søren også var inde på. Nu skal han lige have været efter den opremsning. Eh <laughs> øh, så var der en målsætning mellem 10 og 20 øh, mandater. De mange, de ramte sådan set lige midt i med med de her 14. Hvorfor lykkedes det for det her nye parti? Ja, man kan sige, at overordnet set, så beror alternativet succes på at kunne mobilisere rigtig bredt på tværs af det politiske spektrum. Så det er ikke bare et parti, som sådan er positioneret rent vælgermæssigt på venstrefløjen, men man lykkes også med at mobilisere nogle stemmer fra den anden side af. Og det gør man jo blandt andet ved hele tiden at positionere sig selv som grøn blok, i stedet for blå og rød blok osv. Men man kan sige, Alternativets store udfordring består jo i, at da de blev lanceret for små fire år siden, der gjorde man det uden at have et politisk program. Man havde seks øh, løftige, flygtige værdier. Man havde et manifest, hvor der blandt andet stod, at Alternativet var for alle dem, der kan mærke, at noget nyt at være er ved at erstatte noget gammelt. Og man kan sige, det er en enorm bred appel mod det gamle politiske kultur, øh, den gamle politiske kultur. Og så, kan man sige, så kommer man jo lige i gang med at konstruere det her politikprogram, øh, og, og det bliver mere og mere specifikt. Øh, og det risikerer jo hele tiden at afskære nogle vælgere fra at stemme på Alternativet, fordi betydningen af det her nye bliver mere og mere specifik. Så jeg tror, at Alternativets succes skal læses som i, at man faktisk formår at opretholde den her brede appel, på trods af meget detaljeret partiprogram, og i virkeligheden også, øh, også i København, hvor man har de her 17 Københavnermål, som i virkeligheden er ret øh, detaljeret og ret specifikke. Ikke? Men, men ved man meget om, om hvorvidt Alternativet faktisk er et aktivt tilvalg, eller også et udtryk for en tristesse og en træthed mm. med det bestående og det eksisterende. Mm. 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 Øhm, altså, det er jo svært at sige, hvad der er inde i øh, hovederne på vælgerne, men man kan sige, i hvert fald til indledningsvis, tror jeg rigtig meget, at Alternativet var en protest. Nu har de fremet sig selv som et længselsparti frem for et øh, protestparti, men øh, når alt kommer til alt, så er det jo virkeligheden det samme. Ikke? Altså det er en afstandstagen fra den gamle politiske kultur. Og jeg tror, at rigtig mange af dem, øh, som ligesom blev mobiliseret dengang, hænger stadig ved, på trods af alle de sager, der har været her på det sidste. Og i forhold til de her sager, der nu har været omkring sexdekan og så videre, så tror jeg, at succesen består i, at man har lykkes med at isolere det på Christiansborg. Ikke? Man har da ret eksplicit med at sige, at det er et problem på Christiansborg, og det er synd i øvrigt for, for kandidaterne ude i lokalkredsene, at de skal trækkes med, øh, med Christiansborg på den her måde. Og det ser ud som om, det har lykkes, særligt i København i hvert fald. Ikke? Tak skal du have, Emil ja. Husted, for, for den øh, forklaring, kan man sige, på et parti, som altså i den grad er stormet frem. Ja, så til et andet parti, som også... Øh...